Hvilken rolle spiller faglærte i den grønne omstilling? Mit navn er Frida. Og jeg er Rasmus. Og vi er begge vilde med bæredygtighed. Og vi vil finde svaret ved at tage ud og tale med landets førende eksperter. Og de frontrunners, der er i gang med at gøre vores land klar til en grøn fremtid. Alle brancher kommer med sikkerhed til at opleve én ting de kommende år. Kunderne vil have grønne produkter. Hvilke produkter, der egentlig er grønne, kan dog være svært at svare på. Og det er ikke sikkert, at den virksomhed, man selv arbejder for, reelt vælger løsninger, der er bedst for klimaet. Når man er new in business, er det vigtigt at få styr på, hvordan man bedst får overbevist sin chef om, at klimahensyn kan give guld i kassen. Stine, du arbejder i Dansk Erhverv og i en interesseorganisation for 18.000 medlemsvirksomheder, og I har nogle fingre på pulsen i forhold til den grønne omstilling. Man kan sige, at der er et pres i forhold til at komme i gang med den grønne omstilling. Og det er der dels på grund af efterspørgslen, som jo kommer fra forbrugerne, fra den offentlige sektor og fra handel med andre virksomheder, hvor der også sidder indkøbere, som i højere grad. Der er steder, hvor man forventer hurtig forandring, og så er der virksomheder, der sidder fast i gamle vaner. Kødindustrien skal i stort omfang omstilles til at blive plantebaseret. Hver gang du giver en ko eller en gris mad, brænder du en masse energi ved, at den lever og tuller rundt. Derfor skal vi selv til at spise planterne, før dyrene gør det. Men hvem hjælper os med det? Hanegal er kendt for at levere pølser og leverpostej, men de har i den grad sadlet op og er i dag også kendt for at levere produkter til den grønne vogn. Thomas, hvorfor har en virksomhed som jeres valgt at omlægge noget af jeres produktion til at indeholde planteprodukter også? Jamen, vi har set, at der er en udvikling, der går den vej. Vi skal tænke på miljøet. Det er mere bæredygtigt, selvom det er et farligt ord. Så for at vi passer på jordkloden, så skal vi gå mod planterejsen. Strømningen er startet vel for 10-15 år siden, og der tænkte vi, at vi skulle med på den bølge. Så egentlig for at følge med tidens tendenser. De bliver kraftigere med tiden. Ja. Og hvordan er det et idealistisk projekt? Ja, jeg tror sgu, at Frida og jeg vi kan blive enige med Thomas om, at det der med smagen, det er ret vigtigt. Og når man kigger på tallerkenerne, så har danskerne altså over de sidste par år nedsat deres kødforbrug ret betydeligt. Og når firmaer som Hanegal, de begynder at lave lækre og velsmagende produkter, som enten kun består af planter, eller måske en blanding af grøntsager og kød, så skubber det altså også forbrugere til at prøve nogle nye ting på vores måde. Man kunne blandt andet hjælpe dem med at gøre dem opmærksomme på den tur, deres gods får, eller deres pakker får. For eksempel hvis det bliver fragtet fra udlandet, at det har været med fly og lastbil til. Hvad med dit arbejde? Ja, altså jeg kunne faktisk også godt se det der, altså hvis man lavede ligesom med jer, sådan, altså en CO2-afmærkning på det. Og hvis der er noget i stykker, så sige, vi behøver ikke skifte det hele ud, vi kan bare tage den her enkelte komponent og udskifte den med den her. Hej, det her det er det tredje delelement under videoen om grønt forbrug, under den megatrend. Og her, der er vi ude hos Hanegal. Hanegal, som ellers var kendt for at lave kød, økologisk kød. Og de er nu begyndt at lave plantebaserede alternativer i stedet for. Interviewet med Hanegal, det går ligesom ud på, jamen er det egentlig muligt for jeres elevers virksomheder at hjælpe almindelige danskere med at leve mere bæredygtigt? Det har vi fået 2 elektrikere, en chauffør og en landmand til at komme med deres overvejelser omkring.